Kæft, man, det bliver mig som forældre, det der. This kiwi simply stuff is just so good. Oh, oh. Oh man. Still swallowed though. Do you eat pussy like that? Callie. Jeg vidste fandme ikke, eller han var blevet så smidig. Det er virkelig sejt gjort, især fordi hans skulder den bare sådan er poppet af. Ja, det var ikke så smart, Ella. Jeg er Emil efter dig, mand. Look at this. Look how tight it is. No. Åh, jeg er fandme smedig. Hold øje med ham der, piger. Wush. Der er nogen, der skulle have lavet den der Mario-meme, det der, hvor man kan høre den der musik der, så falder hun ikke. Fuck, jeg vil gerne stå på BMX i sommer, mand. Er der ikke nogen, der har lyst til at købe nogle BMX-cykler og så fræse rundt i Aalborg, men jeg har fuck mig lyst til at købe på BMX, jeg ved ikke hvorfor. Ikke hvis man falder, men. Skal vi have over? Yeah! Woo! Der var en tand. Det bliver mig som forældre, det der. Lad bare sine børn gå rundt i en papkasse og bare vælge rundt. Base skateboard i stedet for BMX. Hvorfor køber BMX, som har set gang gang? Oh shit. Fuck, han har også en... Hvem har en ule indenfor? Og det der klip, det kunne bare ikke være filmet i andet end 2002. Puberty. Where are you going? Her er der lige det der med, at der slider to sild ind fra havet af. Nej vel, det gør jeg heller ikke. That's fucking amazing. Well, that's fucking smart. Oh, she too thick to get through. Hvordan kan man ud snakke? Jeg ved ikke engang, hvordan det kan lade sig gøre det der. Hvad
Hvad fuck laver han også dernede, mand? Det er helt mos, det der, mand. Hvad fanden foregår der?